This is Adam Cole, baby, and you're listening to The Wrestler and the Nerds, a Danish podcast. Velkommen til Danmarks podcast, Wrestleren og Nørderne. Og i stedet for, at jeg plejer at køre den normale fanfare af ordkvæller, så prøver jeg her at starte lidt mere blødt op, lidt mere smooth. Men det er jo ikke sikkert, at det bliver ved på den her måde resten af tiden. Og vi har jo lavet det, man kan sige, en transfer. Det er jo normalt det, der bliver brugt i fodboldsprog og mange andre sportsgrene, men wrestling er jo noget helt særligt, så vi har jo hentet endnu en wrestler ind til det her fantastiske show om AEW. Så Martin, kunne du ikke tænke dig at gøre vores lytter lidt klogere på, hvem wrestleren Martin er? Ja, nu får du en relativ yngre wrestler på banen, ja, i hvert fald tak. I forhold til, til kamperfaring. Jeg har helt sikkert ikke, jeg tror ikke, der er nogen i Danmark, der måske har lige så lang kamperfaring som Kim, så det skal han da klart have credit for. Men jeg er til gengæld en wrestler, der ikke kæmper under mit eget navn. Kim hedder nok heller ikke Chaos, men jeg hedder Martin Sedolf, og jeg kæmper som Benny Partytime Bacchus, især i NAW, som jeg også er med til at køre med nogle rigtig, rigtig fede mennesker. Jamen, det er jo utroligt fedt, Martin, at have dig med, og det har jo altid været noget, vi har let efter et stykke tid, fordi vi blev hurtigt træt af at høre på Kim og hans skvider skrædder om, at den eneste promotion i wrestling, der findes, udover at han mener, at DPW er fantastisk, det kan også diskuteres, så kan man sige, så er du jo også en del af den nye, kan man uden tvivl sige, hotteste promotion i dansk wrestling, NEW Nordic Elite Wrestling, og det er jo virkelig noget, vi må sige her. I den her podcast vil vi godt opfordre alle, der bor i København og omegn, også dem, der er fra Skagen, hvis de har lyst til at tage på den lange rejse, så er der ingen tvivl om, at det vil være rejsen værd at komme og se Nordic Elite Wrestling. Det vil være i basement, men der er også nogle jungletrummer, det lyder også om, at der er noget stort på vej. Man kan i hvert fald sige, at deres ring announcer Aaron, han har teaset en meget, meget stor nyhed her 1. maj. Men det er ikke noget, vi kommer til at afsløre her. Nixon Bixen, men hold øje med sociale medier her i næste uge. Der kommer der til at være et stort reveal, som bliver rigtig spændende. Jamen, det er der ingen tvivl om. Vi glæder os alle sammen rigtig, rigtig meget til at høre, hvad det er. Men vi skal jo snakke om AEW. Det er jo en fantastisk promotion under kæmpe stor udvikling. Og vi kan lige så godt, i stedet for plider og plader frem og tilbage, så lad os kaste os ud i det, så lad os få en gennemgang af, hvor vi ligesom synes, AEW står som promotion lige nu og her. Jonas, kan du ikke starte? Jo, det kan du tro her, Vagtmand, men jeg er faktisk egentlig helt skuffet over dig, egentlig utroligt, at du ikke nævner den helt store comeback i podcasten her. Young Gun Holm, Indistar, ham selv, Jonas Holm, han gør endelig sin comeback efter halvanden måneds fraværende for den her podcast. Jonas, det kan du måske tænke over, hvorfor der er gået så lang tid. Men Jonas, tilbage til noget omkring, hvor du synes AEW står lige nu og her. Og det er jo også det, vi skal snakke om. Vi skal jo snakke om AEW, og det er jo også det, vi skal fastholde sig i. Hvor de står henne, det synes jeg, vi egentlig skal tage nu, når man tænker på, at de har jo arrangeret et kæmpe, kæmpe show til All, hvad det hedder, All In eller All Out? All In. All In. Yes, All In i England, Wembley Stadion, 27. august. Hvad hulen sker der for det? Der er jo plads til 90.000 mennesker, og det er jo første gang, AEW kommer til England. Hold op for et show, og der er vist nogle rygter om, at pre-shows, det går rigtig godt. Det er vist 45.000, der allerede står klar til tasterne, for at de skal sikre sig en billet til den helt store show. Og der går jo også sindssygt mange rygter jo. Der går jo rygter om, at din kære yndlingswrestler, desværre ikke ham ved siden af dig, men Kenny Omega muligvis skal møde CM Punk i en kamp. Men det er jo kun rygter. Man har også hørt rygter om, at der skal være en 6-man tag team match mellem
nok verdens bedste tag team, FTR og CM Punk imod The Elite, som er jo de næst bedste wrestler i verden. Det er lidt sjovt, du siger også det der med Wembley, fordi alle mistankerne, den lød jo ellers på Craven Cottage før, som både fordi Tony Khan, han har sagt, at det var der, hvor han ville holde. Han ville rigtig gerne holde det venter, fordi han ejer Fulham. Men der er altså en sindssyg forskel fra 23.000 billetter op til de 90.000. Det er godt nok, jeg var... der var noget, der satte sig galt nærmest i halsen på mig. What? Da jeg så det ske. Altså, meget overraskende. Men du skulle også tænke på, at Fulham Stadion, det er jo bare sådan noget gamle røde stadion. Altså, der er jo ikke nogen, der gider holde wrestling der jo. Altså... Det var bare, det havde været det sikre valg jo. Altså, han havde fået det gratis, og han kunne have testet vandet. Så jeg synes fandme det modige, at man, i stedet for at man tager det sikre valg og siger, vi kan nok godt sælge 20.000. Men så bare siger, nej. Alle chipsene ind. All in. Lige præcis. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at det er noget, vi kan lide. Vi kan godt lide, at folk, der ikke går i små sko, der tør at stille sig helt op og blive skydeskive for alt. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at man har set flere steder på Facebook, sociale medier og andre steder, at folk de nærmest griner af Tony Khan. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg tror, de undervurderer lidt det engelske wrestling-publikum, hvor sultne de er efter nogle store event. Hvis man bare kigger på Clash at the Castle, som lå i Wales af alle steder, hvor de har solgt fuldstændig udsolgt 65.000 billetter. Her ligger det altså spot on London. Super tilgængelig by. Der er muligheder fra hele Europa, hele verden om at flyve hertil. Og billetpriserne afspejler i den grad også, at vi taler altså om mænd, der ønsker at fylde Wembley, og i den grad give den midterste finger til samtlige andre, der har grint af det her. Men jeg synes også, der egentlig har været sådan en snak om, at de skulle lave en kæmpe, kæmpe scene, udenbart med tegninger, vi har set jo. De kan ikke, lave en stor scene i den forstand. Nu var jeg jo til WrestleMania. Jeg tror, der er ikke nogen tvivl om, at det er jo også vigtigt i forhold til antallet af dem, de kan have inde på selve Wembley. Det kommer også til at blive afspejlet på et eller andet tidspunkt af, hvordan det er, de sætter den her scene op. Altså, det kunne være klart fedt, hvis det blev episk, men for mig, der tror jeg altså godt, at deres performer kan bære det hele i sig selv. Jeg vil hellere have, at de bruger energien på at få det der solide kort op at køre. Det tror jeg, det vil jeg være personligt selv mest glad for. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at Martin, du har fat i noget der, fordi kortet er så alfa omega vigtigt i den her sammenhæng i forhold til at få netop få skabt hypen, få skabt det der med, det er det her, folk kommer til at snakke om hele sommeren, det er det her, vi bare går og venter på, skal ske. Og der har de jo nogle rigtig, rigtig store trumfer. Man kan mene, hvad man vil om CM Punk, og man kan synes, han er dybt usympatisk, og alle de rygter, der går omkring det ene og det andet. Men hvis du skal fylde Wembley, og det er jo også, som Erik Bischoff har selv siger, klart og tydeligt, så er der kun et kort, der er vigtigt for AEW at kunne spille, og det er CM Punk-kortet. Det tror jeg er meget, meget vigtigt. Men det kan godt være, at I to ikke er helt enige med mig, men det er i hvert fald min klare holdning. Men er det ikke også vigtigt, at I ikke altid er enige i podcasten her? Jeg kan godt komme og være uenig, Nikolaj, hvis det er det. Nikolaj er jo eftersøgende for, at der skal være lidt uenigheder i podcasten her jo. Ja, men altså, og så bliver jeg sikkert troet med alle mulige body slams og pile drivers lige om lidt. Ja, men mindre du kan gøre det bedre end Jan Gindberg, så er det jo meget godt. Ja, men altså, det der Jan Gindberg show, det er jeg ikke så bekymret for. Jeg har jo sagt, at når jeg trækker kortet op med min karakter, så kommer det til at ryste hele grundvolden i dansk wrestling. Men, hvad blev der egentlig af den der Danish Destroyer? Jeg synes ikke, jeg har hørt for ham siden jul. Ja, men han er gået i træningslejr til Fake or Break. men altså okay, hvis jeg skal ærligt sige, hvordan jeg tænker med CM Punk. Nu jeg har stadigvæk rigtig, rigtig svært ved at se, om det er et kæmpe work det her. Det der, der er sket. Eller om der har været noget sandhed i det, og så har de lavet det til et work. Jeg har stadig svært ved at se det. Jeg synes på den her måde, at hvis det skaber problemer i locker room, hvis det skaber ustabilitet i firmaet, at man kan lave en masse
rod og bare slippe væk med det og bare blive sat på kortet igen, så synes jeg hellere, at han bare skal holde sig væk. Hellere stabilitet i firmaet, og folk, de kan stole på hinanden. Jeg håber, det er et work. Jeg håber så meget, at det er et work. Og det resulterer i en eller anden kæmpe eksplosion af noget. Om det er noget, der skal ske på selve, All In, som en overraskelse, eller om der skal være optakt, det er jeg sgu usikker på. Jeg er ikke så hot på den her idé om det her nye tv-program, de skulle have, hvor han skulle smides over på. Jeg synes, der er allerede for meget. Jeg håber lidt, at det er en and, den historie personligt. Men jeg tror også bare, fordi de egentlig skulle have ham ud af storyline, fordi der var jo noget med, at han var skadet igen, og det er jo ikke første gang, han er skadet jo. Nok heller ikke sidste gang, han er skadet. Men igen, der er også meget ting med CM Punk, man egentlig altid undrer. Der er sjovt nok altid været stilhed med ham omkring, når det har været sådan nogle kontroversielle sager også jo. Altså omkring ham både i WWE og så også her. Altså det er jo også derfor, han er jo god til at blive omtalt hele tiden jo. Og det er nok også derfor, han er jo stadigvæk en stor stjerne jo i sporten, uanset hvad jo. Og der kan man jo også sige, at jeg ved godt, måske de ikke har brug for ham nu, men de har nok brug for ham den dag. Det er der ikke nogen tvivl om, men man kan i hvert fald sige, at uanset hvordan man vender og drejer det, så er han en faktor i forhold til, han er et money draw. Han er helt klart en asset. Men lad os lige prøve at komme tilbage til Jonas. Nu har du rigtig godt indledt med din gennemgang af, hvor du synes, at AEW står PT. Men Martin, du skal jo også have lov til ligesom at sprede lidt guldglans. Ja, altså nu troede jeg, at vi var på vej over i faktisk All In. Men der, hvor AEW står nu, i min bog, der synes jeg, at de står med sindssygt mange potentielle muligheder. Her snakker jeg ikke bare om All In, og for den sags skyld All Out, der kommer bagefter, eller Forbidden Door, altså de her store PPWs. Jeg synes generelt på ugentlig basis, så laver de nogle storylines på nuværende tidspunkt, som delvis kan være svære at regne ud, og nummer to, har potentielt rigtig, rigtig mange udgange. Og det gør de, fordi de har så mange folk, der kan interagere med hinanden. Sindssygt gode til at få deres performer til at interagere med hinanden, og de er sindssygt gode til også at gøre meget af det i ringen. Jeg synes, de er sindssygt gode til at fortælle historierne i ringen, så vi faktisk får lov til at se noget wrestling, som er noget af det, jeg savner ved WWE. Hvis du sidder og kigger på minuttal, hvor meget wrestling får du lov at se, og hvor meget storyline, opbygning, eller whatever vi nu skal kalde det ved siden af, så synes jeg stadig, at AEW kommer, de leverer langt mere for seeren. Og det er jo en af de ting, og det er jo det, der er en smagssag i forhold til netop, hvad er det, man gerne vil med wrestling. Og det er jo nok derfor, at AEW har været rigtig gode til at tabe ind. De har haft en lille nedgangsperiode, vil nogen mene. De har haft lidt svært ved at finde deres ståsted, hvad for en retning de skulle gå i Ring of Honor, ligge ordentligt integreret til at starte med, men nu er de ligesom fået lagt, kan man sige, asfalten til en vej, der går, hvor motorvejen er der. Nu er det altså bare at køre afsted, fordi netop det der med, som man godt kan blive træt af lidt uge efter uge, det er de der backstage-overfald, der kommer, som vi ser gang på gang i WWE. Her er overfaldet altså inde i ringen, inde ved publikum, inde hvor tilskuerne er, der hvor det er, vi gerne vil se wrestling og give wrestling til dem, der er her for, og ikke et eller andet kamerahold, der render rundt ude på parkeringspladsen, eller et eller andet sted i et eller andet omklædningsrum. Det er sjovt nok en gang imellem, men det er ikke sjovt hver gang. Vi vil have wrestling ind i ringen, der hvor jeg i hvert fald godt selv personligt kan lide den. Men det er jo også altid det. Det er jo det, AEW de leverer et andet produkt end WWE, og det er, det er uden tvivl rigtig, rigtig fedt. Jonas, du havde noget, du lige vil tilføje. Bare tilføje først, Jonas. Ja, to ting. Undskyld, hvis min mikrofon ikke lige virkede i første omgang. Jeg kom til at indstille den lidt forkert. Det er bare lige til, jeg lytter, for nu har jeg indstillet det okay igen. To, det er sjovt, du nævner omkring det der med, det der, der sker for meget ude i ringen og det, fordi jeg fik jo lektier for, ifølge dig jo, i forhold til, at jeg skulle høre Dax's podcast, FTR-podcasten. Han nævner også, at der er alt for meget det der, der sker uden for ringen. Også hvor man helst skal se det inde i ringen, fordi det er jo der, storyline har været allermest det, der også omhandler det, også for opmærksomheden. Det er også det, der, du ved, skaber det godt, ikke? Og det tror jeg også, det fleste, nu kan jeg huske omkring Bodyslam, de har også egentlig været meget gode til, at tingene foregår i ringen, og så lige pludselig,
ud af ringen, men du kommer hurtigt ind igen. Ikke alt det der brawl, det der, det kan jeg også godt forstå ham, fordi folk er kommet for at se wrestling, folk er ikke kommet for at se brawls kampe, ellers skal man skulle switch over og se noget MMA, siger MMA-nørden her. Men også hvis man skal tænke rent teknisk på det, fordi nu kommer wrestleren frem i den, eller måske lidt mere skråstreg promoteren. Hvis du har gået ind og købt en billet, jeg går ind og køber billet til et stort WWE-show, halvdelen af tiden, så bliver jeg nødt til at gå op og sidde og kigge på en jumbotron og alle mulige valg, folk laver ude bagved, eller folk løber ud og laver brawl, hvor jeg overhovedet ikke kan se, hvad der foregår. Hvor meget synes jeg så, jeg har fået for billetten? En meget, meget dyr billet, vel at mærke. Det er jo ikke billigere til WWE-shows. Jamen, det er netop rigtigt. Det er produktet, der er anderledes, og Gud skal tak og lov for det. Men lad os prøve at gå skridtet videre. Nu synes jeg, vi har været godt omkring de der forskellige ting, der lige har været, hvor vi synes, at AEW står lige nu. Der er ikke nogen tvivl om, her er der faktisk lidt enighed, selvom jeg ved godt, Jonas, jeg siger en gang imellem, at uenighed er godt. At AEW står et rigtig godt sted. Må komme en lille pointe, fordi der er noget, vi heller ikke lige at snakke om her. Vi kommer sikkert ind på det senere. Men en af de ting, som jeg synes, der er rigtig, rigtig stærkt ved AEW nu, det er også, at de ikke er så bundet op på kontrakterne med deres wrestlere. Og det kan godt være, at folk ikke fatter det. At det er ikke sådan, at folk de ikke må kæmpe for andre firmaer. Folk kan godt være med GCW. Folk kan godt være med Lucha Libre AAA. Folk kan godt tage til Japan og kæmpe kampe. Det er okay at gøre det i forhold til Tony Khan. Og på samme måde, så betyder det også, at de andre firmaer, de er også villige til at arbejde sammen med, med AEW, ikke? Altså, nu har du så haft Hiro Delvil Kingo inden, du har haft Commander inden, du får mulighed for at få folk ind, se hvordan reagerer de på publikum, og så signe dem, ikke? Altså, så de får jo alle de hotteste navne i min bog lige nu, altså, uden tvivl. Ja, en vi måske glemmer, Martin, i den sammenhæng, det er jo den gode Bandido, jo, som allerede er blevet en integreret del af det, som jo også har vist sig i den grad, og vi så det jo senest her på Dynamite, er jo en exceptionel wrestler, som ikke minder om noget af det, de har i forvejen. Han kommer med noget nyt, han kan tilføje noget ekstra, han kan give nogle ekstra kanter, og dermed kan han også være med til at løfte niveauet for de wrestlere, der allerede er i promotion, fordi de netop skal lære at forholde sig til en ny stilart. Kæmpe scoop, Bandido. Kæmpe scoop. Men så mangler vi en, de lige mangler for at skrive helt kontrakt med, og det er jo en, der lige har haft den vildeste kamp med den næstbedste wrestler i verden, Vinko. Han er for sindssyg wrestler. Fink, altså. Uden tvivl. Altså, men vi har jo også glemt at sige, de har jo lige signet en ny wrestler. Ja, der var noget, der skete på kortet der, men det kan vi jo være, det kommer vi jo nok ind på. Nu er det bare i hvert fald også for at sige, det her, det viser jo bare, hvor villige det er. Altså, fordi de er villige til at tage nogen ind. Det er ikke sådan noget med, om nu skal du på en eller anden lang trainingscamp, før du får lov til at komme på vores program. Nej. Hvis du kan dit shit, op i ringen med dig. Ja, det er ikke 3 år i Performance Center, så 3 år i NXT, før du måske får mulighed for at bidrage med noget der. Så det tror jeg også netop er med til at kunne trække nogle af de der ind. Og jeg synes også, det viser, at vi ser jo nogle budgets i AEW, det er der ikke nogen tvivl om, men det er ikke som om, at det har nogen effekt på, hvor de står henne, altså at de kommer på kartet næste uge. Der kan man jo have nogle gange set, synes jeg i hvert fald, at WWE godt kan straffe wrestlerne lidt, hvis de har haft en dårlig kamp. Nej, hos AEW, der får de faktisk muligheden for at bevise ugen efter. Det var altså en enlig svale. Det kan jeg virkelig godt lide, at der er den afslappethed i forhold til netop wrestlerne generelt set. Men en af de ting, vi også skal snakke om i dag, det er, nu har jeg sådan taget punktet, som det hedder, sådan lidt championship-billedet for hvert bælte. Men vi har jo også nogle storylines, som man kan sige, både det punkt og de mest interessante storylines, de bliver nok sådan lidt flettet sammen i den her, så der er ikke nogen grund til, at vi går ned i punkt 4 og ikke tager punkt 5 samtidig med, synes jeg. Men der må I lige hurtigt råbe højt, hvis I er dybt uenige med den vurdering fra min side. Mm. Men jeg synes, Martin, nu er du jo som ny og... Men erfaren, og ja, vi er jo super glade for, at du vil være med. Det er mega fedt. Så lad os tage den. Du får simpelthen den, jeg synes, der er den mest interessante storyline lige nu. Vi skal snakke om The Four Pillars storyline med MJF, Darby Allin, Jungle Boy og Sammy Guevara.
The Spanish God. Ja, så til dem af jer, der ikke har lyttet med, så er der ligesom, der er fire, der er fire homegrown talents i AEW, og det er dem, som vi nævner nu. MJF, Sammy Guevara, Darby Allin og Jungle Boy. De har alle sammen lagt en claim til der four pillars, altså at de er de fire søjler, som hele firmaet er blevet bygget på. Det har de lagt claim til, og de er indgået i en feud, hvor at, jeg tror, første gang den startede, det var, at MJF han havde, og det her det var et af de bedste comedy-segmenter, han nogensinde har lavet, Rebar Mitzvah, hvor han simpelthen skulle have en bar mitzvah, som han, var, da han var barn, kom op i ringen, løber rundt og laver alt muligt havanagila, bullshit, jeg kan, altså det var simpelthen, det var så tåbeligt, at publikum, altså det var sådan virkelig, at de skulle blive træt af det. Så kommer alle de der tre andre, vi lige nævner ind, de kommer ind gang på gang, de skal lige til at sige noget i mikrofonen, så er der en ny, der kommer ind. Og så er der bare rigtig godt setup, og det ender med, at MJF, han bliver smidt på hovedet ned i en stor lagkage. Det var comedy gold, altså det er et af de bedste comedy segmenter, jeg nogensinde har set i wrestling. Godt. Nu er det så ligesom startet en turnering her, fordi de alle sammen vil gerne have det bælte, som MJF har på, som er AEW's heavy, jeg kan ikke kalde det heavyweight. Det er i hvert fald deres main bælte. Jeg tror, hvis du spørger MJF, så er det jo MJF's bælte Triple B. The Triple B. Ved du hvad, vi holder os til, hvad MJF siger, fordi MJF han bestemmer, han er the champ. Så the Triple B. Godt. Der er så ligesom noget turnering her, hvor de skal kæmpe mod hinanden, og dem, der, når de så har tæsket hinanden, så vinderen får lov til at kæmpe mod MJF. Så sker der det i mellemtiden. Vi har ligesom et setup, hvor MJF er jo selvfølgelig heel, det burde alle folk vide. Og så har vi så også Sammy Guevara, som er heel. Jungle Boy og Darby Allin, de er begge to rigtig, rigtig godt over som faces. Så vi har et rigtig, rigtig godt split imellem de to her. Så MJF gør I på ægte heel-manér. Han tilbyder Sammy Guevara en blank check for at nå til finalen, og så skal han selvfølgelig opgive og så tabe bæltet. Så skal han simpelthen opgive mod MJF. Og der har så allerede været nogle shenanigans, hvor MJF han har været inde og påvirke kampen og sådan noget. Så det bliver rigtig, rigtig interessant, fordi sidste gang, sidste show, det var en Dynamite, var det ikke? Jo, det var fuldstændig godt. Det var på Dynamite. Ja. Så på Dynamite, det sidste af dem, der har vi haft Darby Allin mod Sammy Guevara. Og det, der så sker, det er, at MJF han går ind og interferer ved at kaste et skateboardbræt ind i ringen til Darby Allin, som griber det, og så ligner den her banket Sammy Guevara ud, så han bliver DQ'et. Godt. Det fede er, alt det her, det er jo kun dommeren, der ikke har set det. Alle andre har set det, og alle de her heel-agtige ting, der har alle folk jo set. Så Tony Schiavone, han siger, fuck dig, you prick. Og han er, og det gav fandme et godt pop, det her. You can't talk to me like that. Gør, at nu skal der være en tag team kamp på næste kort. Tag team kamp med MJF, Sammy Guevara mod Darby Allin og Jungle Boy. Fordi de er alle sammen blevet sparket ud. Det var meningen, at Sammy Guevara bare skulle møde MJF. Så nu er der en tag team kamp mellem de to. Hvis Jungle Boy og Darby Allin vinder, så kommer det til at være en fire personers. Ja, four-way. En four-way. Og hvis MJF og Sammy Guevara vinder, så kommer det til at være ligesom planlagt hele tiden. Så bliver det bare en almindelig kamp og billedet. I wonder what's gonna happen. Jamen, jeg ved ikke, Jonas. Det kunne være, at du skulle komme med et bud på, hvad der sker i den kamp. Jamen, godt som Martin siger det, altså, det var også helt oplagt, det skulle være en tag team match. Altså, det er jo for dumt, hvis folk ikke tænker, at Sammy Guevara går hele vejen til Double or Nothing og tænker de to match. Selvom det egentlig er sådan en meget fristende kamp mellem de to. De har jo ikke haft nogen dårlige kampe, så I ved, jeg husker det for et par år siden, hvor de mødte hinanden. Jeg tænker sådan lidt, ja, vi skal jo se dem selvfølgelig en four-way match til Double or Nothing, ingen tvivl om det. Altså, hvem gider ikke at se en four-way match? Men er det ikke også sådan, at du ved, at manden skal jo også bevise, at han kan slå nogle af de der, som han har følt med op i, siden starten af AEW, ikke? Hvor man ligesom også kan se, at det er dem, der er fremtiden jo. Alle fire er fremtiden jo. Ingen tvivl om det, og det er dem, der også skal have fokus, ikke? Men
det kunne også hype op. Nu kommer det jo svært ikke til at ske den der sommerkamp, som vi jo ellers havde håbet lidt, Nikolaj Wachtmann med Kenny Omega og MJF. Det må vi måske lige vente lidt til efteråret så. Men jeg tænker i hvert fald, at det her, det kan nu måske ende med nok at være årets kamp i AEW. Ja, det er sjovt, du nævner den gode Kenny Omega, fordi jeg har jo her på showet sidst, der var der jo ikke nogen tvivl om, at, at der kom et lille tease for, hvad der kan ske i fremtiden. For den gode Bryan Danielson, han er jo som genial, som han nogle gange er, så var han jo efter kampen der og talte om, at Kenny Omega var en amatør og så videre, fordi han jo ikke havde kæmpet mod de store i promotion, hvor det første gang kom, det blev droppet, MJF-navnet blev lige lagt der, og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at det var helt, helt bevidst. Der er ikke nogen tvivl om, at vi ser et eller andet sted på vejen hen mod det her, at vi kommer til at se en Kenny Omega-MJF-kamp, fordi det kan være med til at forme MJF som den ultimative heel, hvis han slår Kenny Omega. Han har jo også brug for at møde ham jo. Altså, det kan vi jo ikke være tvivl om. Han har jo brug for at møde en former champ i Kenny Omega. En wrestler, som hvor er MJF, han kan jo se rigtig godt ud, så er det jo nok ved hjælp af Kenny. Ingen tvivl om det jo. Jeg tror bare, der er lidt et behov for, at Omega, han hjælper, han giver noget shine på noget talent lige nu. Det vi ser ske lige nu, ikke? Han gjorde det med Hiro Del Vikingo, og nu gjorde han det med Takashi... Kanushki Takeshka. Ja, jeg får lige byttet om på dem nogle gange. Som fik et mega rub på det sidste kort. Jeg tror, det er vigtigt, at Omega også har den rolle, at han kan simpelthen give det der shine videre til noget af det nye talent, der kommer ind. Og det virker. Jeg synes, det virker. Det gør det. Der er ikke nogen tvivl om, og det er jo også... Det, der bliver spændende at se, hvordan de får lavet den der four-way-kamp rigtigt, når vi skal se den her. Og det er jo også noget, vi allerede nu godt kan afsløre over for jer lyttere, vi også kommer til at dykke meget nærmere ned på og kigger nærmere på, når det er, vi kommer dertil, når det pay-per-view kommer nærmere sig. Men det er jo også det, der netop er vigtigt, fordi det er jo noget af det, som også var diskussionen, nu kommer vi til at vende tilbage til CM Punk alligevel, diskussionen om, at CM Punk ikke var villig til at give det shine til de nye og unge wrestlere. Så det bliver spændende at se, om han har haft godt af den ferie, eller hvad man kan kalde det, og blevet lidt klogere på den del, fordi det håber jeg virkelig er en af de ting, som Tony Khan har været meget specifikt omkring. Vi vil gerne have dig tilbage, men... Der er altså også bare nogle ting, du skal gøre i det her, fordi det er det, jeg bygger, man kan sige, fremtiden på i AEW. Det er altså de talenter, jeg har, og dem er der rigtig mange af i AEW lige nu. Men kunne det virkelig passe, at han var i Raw i mandags? Ja, det var han. Det er der ikke nogen tvivl om. Okay, modig mand. Han er jo bare selv i scenesættende. Det er jo CM Punk, reklamestunt. Ja, jeg tror også bare, han gør det for at få lidt... Der skal noget pressemateriale på. Men som Nikolaj siger, han bliver nødt til at samarbejde bedre med AEW. Han kan ikke bare komme ind og sige, jeg skal bare headline hver gang. Det er ikke mentaliteten bag firmaet. Og han kommer til at tabe på det. Altså seriøst, det er derfor folk, de elsker nogle af de folk mere end noget andet. Altså som Omega og Danielson i AEW. Det er fordi, de er villige til at gøre det, fordi de elsker wrestling. Ja, det gør de. Der er så stor kærlighed til wrestling på Kenny Omega og nogle af de andre også. Og jeg synes også, det virker også til, at Young Bucks, selvom de ikke er, så kan man sige, helt færdige nu, så er de også i hvert fald påtager sig mere og mere den rolle i forhold til at få nogle tag team over og virkelig pull, altså sætte noget star power bag ved Kanoshka Takeshka. Ved at de alle sammen nærmest indlemmer ham i The Elite. Det er, der tror jeg næsten ikke, du kan få større skulderklap i AEW end det. Så jeg tror, det er jo en meget fin, det er i hvert fald, at vi kigger frem mod, hvad er det, der venter os til den her, det næste pay-per-view. Det bliver i hvert fald et spændende punktum, eller spørgsmålet er, om det bliver et punktum for den four pillar storyline, som vi kommer til at se til Double or Nothing. Hvis du spørger mig personligt, så håber jeg ikke, det bliver et punktum, fordi jeg synes, der er rigtig, rigtig meget mere endnu. Nogle twister endnu, du kunne køre Darby Allin op mod
op mod Jungle Boy, du kan skabe noget der, eller så videre. Så der er masser af muligheder for, at de skal gøre sig fortjent en gang til. Så. Der, altså, jeg synes også allerede her i det her tilfælde, hvor han snakkede med Jungle Boy, der synes jeg jo, at der har været en del sådan noget, der er lidt heel-heat på Darby Allin nu. Det er ikke sådan, han er ikke entydigt face PT, og vi ved jo alle sammen, at Sting, han har jo sagt, at han stopper efter i år. Så jeg kan godt forestille mig, at der ikke kommer måske direkte switch, men vi kommer til at se hans karakter blive noget andet, end den er nu. Det kunne måske være rigtig spændende for sådan en som Darby Allin, det der med, at hans ansigt er delt, og så bruge det i forhold til personligheden også, at han er splittet, men han sådan switcher lidt rundt. Jamen, han fik jo vasket det hele væk under sidste kamp, så der er også et interessant touch der. Der er i hvert fald uden tvivl rigtig, rigtig mange spændende muligheder i forhold til Four Pillars. Og nu har vi jo været lidt inde på mænd og hovedsageligt snakke om den mandlige del af AEW. Nu synes jeg ligesom, det er vigtigt at tage fat i den omkring kvinderne. Det kan man sige titelbæltet, som lige nu hos kvinderne er på Jamie Hayter. Og man kan sige, om det er på Jamie Hayter eller Britt Baker, det er lidt underordnet, hvis du spørger mig. Det tror jeg er også mere, fordi Britt Baker også netop påtager sig den rolle og forsøger at få pushet Jamie Hayter frem, som de uden tvivl også ser noget i. Og de er jo, kan man sige, feuder med The Outcasts, som er rigtig interessant, en sammensætning af tre rigtig, rigtig spændende karakterer. Saraya, som de har fået tilbage, har vist sig at være holdbar. Det var nok min største tvivl i forhold til hendes skade, hun havde. Og så har vi Ruby Soho, som jeg faktisk altid ikke har haft det bedste forhold til. Jeg synes faktisk, endelig kommer der noget karakter. Der kommer noget kant på hende. Det synes jeg, hun har manglet. Hun har bare været sådan lidt en rebel-agtig type. Nu er der altså noget bid i hende. Det er godt, at hun turner heel. Det er et godt touch for hende. Og så Toni Storm også. Hun er også meget bedre som heel. Har noget, de har noget fanden i voldskede. Det for mig fungerer det rigtig godt, for de har sådan en god erfaring. Altså en, der virkelig er over med Britt Baker. Altså, de elsker hende i publikum. At de kan spille op mod hende. Men jeg synes, der hvor den halter en lille smule, hvis jeg skal være sådan en lille smule kritisk, og det kan jeg jo godt lige en gang imellem at være, så er det jo, at Rebel, som jo er det tredje ben i det der Britt Baker, hende ser vi ikke så meget nu. Vi har ikke rigtig set hende wrestle så meget. Der kunne jeg godt tænke mig, hvis jeg sådan skal virkelig være hård, der at få hende noget mere på banen. Men Jonas, hvordan ser du det kvindelige billede her? Jamen, jeg ser det som, at hvad kan man sige, at vi har jo en... Vi har jo en spændende en, altså igen, man kan jo også tydeligt se, at de mangler jo en mand mere, eller undskyld, hvis vi skal lige køre 2023-stil, vi mangler en kvinde mere i den her feud her, så der er hele tiden spekulation, at skal de bruge en tredje kvinde til at få hjælp til at besejre Outcast, for at overkomme Outcast, men så er det der er en interessant rygte, der er gået i gang jo, fordi... Mercedes Menon, hun har jo umiddelbart, hvad jeg kunne forstå, wrestlet sin sidste kamp i Japan, og ikke har lavet en kontrakt med dem, så det er jo også muligvis en lille teaser, måske for, at hun kan komme over til promotion her. Igen, det er jo kun tankemæssigt, at hun kunne komme over og hjælpe dem jo. Altså, fordi jeg kan ikke rigtig sådan lige helt forestille mig, som du også siger selv, Rebel, hun er jo ikke wrestler, altså hun er jo oppe i 40'erne, og måske ikke lige har den samme energi, som hun havde engang. Jeg skal også være ærlig og kende, at det ikke er særlig mange kampe, jeg har set med Rebel, fordi jeg mindst kun, når jeg har set hende i Impact Wrestling, og så også let få i AEW, men igen, Momon vil det også give 100% mening for at få lidt det der starstruck ind i Division, som de jo stadigvæk lidt mangler endnu, synes jeg, altså ud over Britt Baker, og er jo 100% stjernen i kvindernes AEW, altså det må vi jo ærligt at sige jo, altså hvem ellers? Udover, jeg ved godt, du vil sige Jade Cargill, men jeg må ærligt sige, ja, sorry. Prøv lige at sige det, Nikolaj. Ej, hold nu op. Så jeg overhovedet kampen med hende og Taya Valkyrie? Ja, den kommer vi til senere, tænker jeg. Der er jo andet billedesnak. Ja, der er masser af snak endnu. Ja, men du skal ikke sidde og være... No spoilers. Ja, no spoilers, ikke? Altså, jeg spoiler ikke. Jeg er bare frustreret, og det kommer vi senere til. Det skal du ikke være. Men, du ikke være.
Men jeg synes, dit bud er godt. Jeg tror dog, at man venter til det helt ideelle tidspunkt, og så venter til at forbinde Dore med at få, med at få Mercedes Monet ind. Hun er vist ikke helt færdig med kontrakten, men hun har sådan løse kampe, som hun sikkert godt kan købe sig ud af, hvis det endelig var. Hvornår er det forbinden Dore? Det er august. Ja, forbinden Dore, det er i juni. Nej, juni. Så vi har endda, vi er, ja. det er under 3 måneder. Altså, den er helt oplagt. Det tvivler jeg ikke på. Om det bliver i den her sammenhæng, som vi snakker om her for Mercedes Monet, det er lidt svært at sige. Hun har jo været super heel derovre, så det passer ikke ind i storytelling, men jeg tror, hun kan det hele. Problemet er bare, at hun har jo altid været god, enten om hun er heel eller good girl. Altså, ja. Hun har været ret fjollet heel, faktisk. Jeg elsker det, altså det er over i Japan, den måde hun har svinet den til, har virkelig, virkelig været morsom. Men altså jeg ved ikke, jeg tror den her, den kommer til at køre et lille stykke tid, men altså jeg kunne sagtens se det her, gå direkte til Forbidden Door, og så få, måske have nogen ind imellem, der sådan, de prøver at få en tredje mand ind, de kan ikke rigtig få det til at fungere, eller de stikker dem i ryggen, eller et eller andet. Køre en masse frustration på Britt Bakers crew. Lad Outcast bare være nogle dumme svin. Mercedes Monet kommer ind til Forbidden Door. Bum. Bluff. Blæste hele luften. Jeg kommer sgu da lige til at tænke på en anden wrestler, der ikke har været der i lang tid. Hvad fanden er det, hun hedder? Hende der har været med i CM Punk's gruppe, det der Society Edge, eller hvad fanden det nu hedder? Hvad fanden var det, hun Straight hed? Edge Society. Ja, hvad fanden var det, hun hed? Hende der... Var der lige pludselig med Britt Baker og Rebel og... Hvem fanden var det, hun hed? Jeg melder pas. Ja, den må jeg også melde pas på. Jamen, har hun ikke lige wrestlet? Okay, jeg undersøger lige. Snak bare videre. Okay. Men jeg synes, vi har meget godt rundet den her af, i hvad for en retning den går i den her spændende storyline. Og så kan vi jo lige så godt, når vi snakker om Britt Baker, så kan vi jo heller ikke undgå at snakke om Adam Cole. Kom. Lige præcis. Ham har jeg jo mødt personligt. En meget sympatisk mand, der brænder for wrestling. Det er der ikke nogen tvivl om. Men det er jo ikke det, det skal handle om, hvor sympatisk og søde og rare vi synes, vi er. Adam Cole er vendt tilbage. Super, super spændende. Og så skal vi lige huske at sige, at de begge to... jeg ved ikke, det er jo i hvert fald relevant, men den her, den her Hart Foundation-turnering kommer igen, som de begge to vandt sidste år. Så det er bare mere relevant i forhold til de to. Ja, Jonas, du rækker hånden op. Serena Deeb, selvfølgelig. Ah, Serena Deeb. Det er rigtigt, ja. Ja, hende har man sgu da glemt helt op, jo. Ja, men hun var the professor of pro wrestling. Hun er, jeg ved ikke, hun er gået ind deep cover. Præcis. Nå, fortsæt. Men lad os kigge på Adam Cole. Martin, hvordan ser du den feud, efter han er kommet tilbage, som han er i gang med Chris Jericho? Altså, da han kom tilbage. Kæmpe pop, ikke? Der har ikke været mere større interesse for ham nu. Og sådan, jeg ved ikke, han har jo ikke altid været sådan nødvendigvis face. Altså han ikke i hvert fald er i W-sammenhæng. Han er over nu. Altså sindssygt over. Altså folk, de er helt på, når han træder ind. Feuden, den var jo den var lidt interessant, fordi her, især her på sidste kort, der endte den jo i et kæmpe brawl i ringen. Og der var... der endte der med at komme en hemmelig ind. De var fem folk fra Jericho Appreciation Society, der bankede på... først så bankede de på Adam Cole. Så kommer... så lige pludselig så kommer Orange Cassidy og Bandido, som har kæmpet mod hinanden som den første kamp på kortet. De lige pludselig blevet bedste venner og kommer løbende ind. Det kan man sige virker lidt underligt, men de havde faktisk en rigtig god afslutning på den kamp, så det gav sgu alligevel god mening. Og så havde vi en fjerde mand, havde vi ikke? Eller var en femte mand? Vi havde en fjerde mand, der var i hvert fald ikke kendt indtil nu i AEW. Det var den gode Roderick Strong, tidligere stjerne hos NXT. Og alligevel er der jo en god forbindelse til Adam Cole, fordi han var jo en del af The Undisputed Elite, en fraktion, der var meget dominerende gennem længere tid hos NXT. Mm. Men der er jo en lille krølle på halen omkring den gode Roderick Strong, fordi indtil for... kort tid siden, jeg tror det var i går eller forgårs, der fremgik han jo stadigvæk som en del af NXT's roster ind på WWE's hjemmeside. Jamen jeg mistænker jo, at det har noget at gøre med WWE's sparerunde, at de simpelthen har fyret webmanageren.
Så simpelthen ikke fået rettet tid siden i tide. Det er ikke et dårligt bud, fordi der er jo, går jo rygter om, at de skal spare 50 millioner dollars, så et eller andet sted skal de jo starte, og det virker som om, at det måske er omkring opdatering af hjemmesiden. Jeg læste seneste rygter, at han ikke gad at være deres træner med over i WWE. Okay, spændende, spændende. Men Martin, lad os komme tilbage til selve feuden. Mm-hmm. Ja, altså, jeg ser at den som ekstremt eksplosiv. Hvor den skal slutte henne, altså jeg kan godt se den her gå all the way, helt til all in. Det ser jeg absolut som. Den kan godt køre et par måneder, den her. Der er mange medlemmer, der ligesom kæmper mod hinanden. Så det vil sige, der er rigtig meget potentiale for forskellige feuds, singleskampe, hvad hedder det, tag teamkampe, trioskampe. Så altså, den skal bare malkes. Altså. Jonas, har du en vinkel på den her del af det? Kan jeg lige få et spørgsmål igen, undskyld. Omkring Adam Cole's feud med Chris Jericho. Altså. Jeg synes, at man, hvis man sådan ligesom også tænker over det, altså hvem har Jericho efterhånden ikke feudet med i AEW? Hvem han egentlig har brug for at blive feudet med, og hvad for nogle kampe han ikke har mødt endnu, ikke? Altså, så er det jo sådan lidt. Altså, hvis der lige pludselig ender med at være en teaser for et storyline, når man tænker man omkring Keith Lee og Jericho's kamp, hvor at Adam Cole kommer ind og tjekker sin ven, Keith Lee, i forhold til, at så lige pludselig var der en teaser om det, og hvor jeg egentlig var vild med, at han ikke egentlig kiggede et eneste sekund på Chris Jericho. Og jeg kan også se, det er også fedt, at man bliver provokeret i forhold til med Jericho, fordi du skal da se på mig. Jeg har været wrestling i over 30 år, og så kigger du ikke eneste sekund på mig. Altså, og der skal man da også tænke, fedt. Altså, ingen tvivl om det her, det kunne være 100% en fed kamp, ikke? Altså, jeg synes efterhånden, når man så Jericho i 2022, at han egentlig havde et rigtig godt år. Og han synes også selv personligt, at han havde en fed 2022 år jo, så det kan også være, at det sådan lidt fortsætter, ikke? Altså, man må sige, en mand oppe i 50'erne som Jericho, altså, så synes jeg, det er stadig vildt at se ham wrestle. Altså, det må vi jo give ham lidt, at det, jo, det kan være, at det er derfor, at Chaos, han stadigvæk fortsætter med at wrestle jo. Jeg vil så også sige, at Jericho, han er virkelig on point med, hvad for, angår hans skuespil. Det her, den her afslutter, du lige selv nævner på et af kortene, hvor han står op i ringen og frustreret og bare sur over, at kameraet ikke peger på ham. Altså, det var virkelig, virkelig godt sat op, og det er ikke det eneste tilfælde. Jeg synes virkelig, han formår at give have noget dybde i sin karakter, og han formår også at gøre det for andre folk, så han ligesom hjælper folk ind i nogle storylines, der ikke bare er jeg er sur på dig, fordi at du har engang slået mig, eller whatever. Ej, der er jo ikke nogen tvivl om, at det, jeg faktisk synes, er det vigtigste i forhold til Jericho, og når du kigger på ham, det er jo det der med, at du kan jo bare se, han nyder virkelig bare at være i ring. Han nyder bare, og netop, han er iskold, dengang med Action Andretti. Jeg tager den, gerne, det er Lars. Uden tvivl, ingen brok eller noget. Jeg har så ikke lige kastet helt det af sig endnu, i hvert fald man kunne forvente, men han tager de der kampe, han tager også de slag, han skal have, og han gør det bare for AEW, og fordi han nyder at være med til at gøre det, han gør. Og det er jo imponerende, hvordan han bare kan gå fra den ene fraktion til den anden, så laver han ny, så kan den køre et par år, og så finder han på noget nyt igen, eller hvad der nu er, eller det kan være, at han går på pension, eller kører videre ligesom Sting, til han er over 60. På tur med Fosse hele tiden. Ja, det er rigtigt. Dem er han jo svært glad for i hvert fald. Men lad os prøve at tage den sidste, jeg synes, der er interessant at snakke om her. Jonas, du var jo lidt inde på hende, så hende får du jo lov til at snakke om. Den gode cosplayer, hvad kan man sige? She-Hulk har hun været. Storm. Hun har måske en forkærlighed for superheltinder. Thundercats. Og Thundercats også, ja. Jonas Holm. Den Jade Cargill, værsgod. Er det virkelig straffen efter at have været fravalgt i en måned i podcasten? Det er da helt utroligt, jeg skal have de her LOAT-opgaver. Men det er jo der, hvor man kan få lov til at vise sit værd, Jonas, ikke? Og det er også lige det, jeg skal gøre lige nu. Så nej, jeg er bare lidt træt af, at de altid hiver en wrestler ind, som
der var måske kendt for 10 år siden, lige pludselig kom så meget ind, altså man kan nævne Madison Rayne, og så Ruby Soho, altså selvfølgelig, altså alt muligt feuds, der har været, som kommer ud af ingenting, og så hiver din wrestler, som er Eddie Saints, som hele tiden skal præstere, men problemet er bare, hvem kan huske, hvem Madison Rayne er? Altså, der var over absolut ingen reaktion på hende, da hun kom ind, og nu vi snakker om det, tager jeg Valkyrie, altså, hvor mange var der overhovedet, der reagerede på hendes entrance, da hun lavede sit AEW-debut? Ingen. Ikke særlig mange. Også fordi, jeg tror nærmest ikke, ingen ved, hvem hun er. Og det er også det, jeg synes, der er lidt svært, fordi Taya, hun har haft rigtig gode kampe i Impact Wrestling, især mod Tessa, som har været nogle vilde og voldsomme kampe også. Men efter jeg så den her kamp i den her uge, så tænker jeg simpelthen, hvad er det, mener de det? Det gik simpelthen så langsomt. Altså, og især Taya, som synes jeg virkelig ikke var sig selv i kampen, og hun virkede så langsom, at det fik mig til at tænke, hvad fanden sker der? Altså, jeg var helt rystet over den her kamp. At det synes jeg bare virkelig ikke var AEW-værdigt overhovedet at se. Altså, selvfølgelig var det da endnu en gang med hendes såkaldte Winning Street Jade, fordi det er jo også mange, der snakker om på de sociale medier. Og det skal så siges, at det jo ikke er fordi, det er nogen, der ser positivt ved hendes Winning Streak, fordi de laver jo bare memes omkring det jo. Jeg tror, det er en build-up-kamp. Jeg tror, du skal tænke på det i den forstand. Det tror du her, det? Det her det er et spørgsmål om, at de skal have en rigtig, rigtig hot feud nu, de to. Fordi at hun er den eneste, og jeg har snakket med Nikolaj også om det, som har været... Hun er den eneste, der ligner, hun kan tage bæltet for Jade. Hun er den eneste, der er bygget nok op til det. Så jeg tror, Red Hot Feud, stort pay-per-view, Tyra Valkyrie tager bæltet for Jade Cargill. Det kommer til at være storyline. Hvordan historien udspiller sig, det er det spændende. Men jeg er også bare bange for, at de er ved at gøre det til virkelig sådan en ligegyldig bælte, eller det har de så gjort længe. Altså ja, nogle gange er ærligt, må jeg sige, jeg synes hele tiden, man glemmer, at hun har bæltet. Og jeg synes også, at det er et bælte, man glemmer hurtigt. Jeg tror, det ruller til Double or Nothing. Højst sandsynligt. Altså, jeg synes også, det vil være forfriskende, også i forhold til, at Jade, hun endelig kan komme lidt op og være op mod de toughest women in the business. Altså, igen, hun... Ja, ja, ellers, igen, WWE må sige noget jo, igen, som mig og Nikolaj har jo snakket om, utallige mange gange, det er jo, hun er jo helt perfekt til WWE. At de ikke har kaldt hende op endnu, det undrer mig lidt. Men Jade Cargill, hvis du spørger hende med alt det, vi sidder og siger nu, så tror jeg, hun vil kvæle os. Så hun tager os i armene, og så vil hun lave et rear naked choke på os, alle tre på én gang, og så... Det er der nogle mennesker, der betaler rigtig mange penge for det der. Det ved jeg godt. Men, ved du hvad jeg tror, hun så vil sige? Så tror jeg... Lad os høre. What is Wrestler and the Nerds? Det kan hun finde ud af. Ja. Men lad os parkere den der. Jade Cargill, du har gjort et fantastisk stykke arbejde. Jonas, det er super. Og jeg ved ikke, hvad den der finger betyder, men det er også så fint. Det kan vores lytter alligevel ikke se. Jeg er stadig solgt på Cargill, men jeg er enig i, at bæltet skal plukkes hurtigt, og så skal hun have lov til at bygge noget andet. Altså, hun har stadigvæk sin fejl og mangler hist og pist, altså i forhold til, at hun er blevet pushet ekstremt hurtigt, fordi hun bare har the look. Altså, hun ligner en champ. Men hun mangler ligesom, hun mangler lidt arbejde lidt på karakteren, og der tror jeg, det bedste, at hun kommer væk fra bæltet og får lov til at lave noget andet. Lave en rigtig god storyline med jeg ved ikke hvem. Det tror jeg, du har enig om. Hun skal videre og bygges op til noget andet, for hun har så meget star power, at det vil være åndssvagt ikke at give hende noget mere at lege med, kan man sige, på sigt. Men det er nok også, fordi de skal være sikre på, at hun ligesom er blevet formet nok, og det er det, de har brugt den her streak til, er at give hende en masse kampe for netop at få gøre hende mere... Giv hende noget bedre ring awareness, gør hende mere vand ind i ringen, fordi man kan se, at hun har forbedret sig uden tvivl fra kamp til kamp. Hun er blevet bedre. Det giver mere mening. Det er ikke bare det der sindssyge pump kick, hvor man tænker, wow, med de der lange ben, ikke? Lad os komme videre lidt til, og det er jo et af de punkter, som er rigtig interessante, synes jeg, at snakke om i den her sammenhæng.
det er AEW og samspillet med Ring of Honor. Hvordan kan man nok mere sige det, hvordan bliver Ring of Honor brugt nu, og bliver de brugt rigtigt i forhold til i forhold til det, som er meningen med det? Fordi jeg tror, mange sad med den fornemmelse, og der må I jo lige korrigere mig, hvis jeg er helt galt på den her efterfølgende, sad med den fornemmelse, det var en lidt en rodet butik, da han rekvirerede Ring of Honor til at starte med, fordi der var, så var der en Ring of Honor kamp på Rampage, så var der noget på Dynamite, og så skete der bare, det var forvirrende, og samtidig var der også de andre bælter, der så der utrolig mange storylines frem og tilbage, og der var simpelthen ikke nok tv-tid til at give noget af det, noget styrke, noget baggrund, noget substans, noget der gav mening. Folk kunne simpelthen ikke følge med i alt det, der skete. Og der tror jeg, at det har været et genialt træk, ligesom at få det adskilt fra hovedproduktet og gøre det til sit eget, og have sit eget produkt og sit eget show, som de har nu, hvor de har deres eget tv-show. Jeg ved ikke, Martin, hvordan ser du på den problemstilling i forhold til AEW og udfordringen deromkring? Jamen, jeg synes, at de er ved at ramme the stride, altså de er ved at fange humlen imellem, hvordan de to produkter, de skal reagere sammen. Jeg ser sindssygt meget potentiale i, at de er både gode til at sige sådan, når man, der er nogle feuds, der kører i AEW endnu, AEW har en rigtig, rigtig stor roster, der er behov for sådan, når man, du skal wrestle, gå ned og hjælpe noget af talent nede på Ring of Honor, holde det separat. Altså for eksempel, det er en smart måde, de nu har taget Lucha Bros for eksempel. For Lucha Bros, de har altid været contenders for tag team bælterne i AEW. Men hvis de bliver ved med at være contenders, der, hvem skal der så gives plads til at tage AEW-bæltet? Fint, smid dem ned på Ring of Honor. Lad dem tage bæltet der. Så rubber det af på alle dem, der kommer til at kæmpe mod mit Ring of Honor. Den slags ting. Nu er de begyndt at have noget homegrown talent også i Ring of Honor. Hvad er ham japaneren med hasseklæder, de plejer at hive ind, som vi har snakket om? Jeg tror, han hedder... skidt pyt. Ikke Sugamoto. Fuck det. Det er Shibata. Shibata, det var det, det var. Men også nogle andre talents. Nu har jeg set 2-3 gange kampe med ham her, Gringo Loco. Leverer skide godt i Ring of Honor. De har haft... efter de havde hivet Del Vikingo på, lad Omega give ham en masse rub af på AEW, så er det sådan, gå lige ned og tage nogle kampe ned i Ring of Honor. Bare sådan, nu har du kæmpet mod the big shit, nu gå ned og så kæmpe med nogen, der sådan lige på samme grad, så vi lige kan rub lidt af på hinanden, og vi lige kan vende os til at arbejde sammen. Så det fungerer skide godt. Og jeg synes, at det ikke sådan, man kunne godt have frygten, at det blev sådan en enhancement-fabrik, men jeg synes, det virker som om, at der er sådan ret meget revolving door med frem og tilbage. Når man så tager lige 3 måneder af AEW, tager lige et halvt år i Ring of Honor, alt efter hvad ligesom det rigtige behov er, og hvad der giver mening. Jeg ved ikke, Jonas, hvad er dit synspunkt på det samme spil? Jeg synes, det er en værre rodebutik i forhold til, når man også tænker på, at hvis jeg får sengen som seer, glæder mig til at se en kamp, ikke? Altså, jeg synes også bare, hvor mange er der overhovedet egentlig, der også husker Ring of Honor? Fordi især de nyere fans, altså når man også tænker på, at altså igen, der kommer bare lige pludselig et bælte og siger, okay, nu skal vi se Ring of Honor-bælte lige pludselig på AEW-TV, men hvor er storyline henne? I forhold til, hvis Cesaro skulle forsvare den, i forhold til også, at så kommer Lucha Bros, og så forsvarer den, ikke? Altså, og så kommer... prøver, og så kommer television. Altså, jeg synes bare, for mig kan det virke forvirrende, om det lige pludselig kommer et bælte, hvor der er ikke så mange, der sådan er gået helt ind i det. Altså, forstå mig sådan ret, sådan gået helt ind til Ring of Honor, i forhold til, skal de følge med i Ring of Honor TV, eller skal de følge med i Dynamite, Rampage? Altså, de skal bare også bare passe på, som Martin siger, at man forvirrer wrestling fans, fordi det gider vi jo ikke. Lige på hårdt, hold nu bælterne der, og have nu fokus på Ring of Honor TV'et, fordi det skal jo give mening det hele, altså. Det er jo ikke fordi, altså, man kan jo sige, det er jo, jeg tror også, det er okay på et tidspunkt, at de sådan giver slip på Claudios bælte også, ikke? Altså, så de ligesom kan holde fast i det, ikke? Altså, vi skulle hellere ikke se en Roman Reigns, der har 2 bælter, som han skal forsvare
hele året, ikke? Altså, men som ikke forsvandt hele tiden, ikke? Altså, forstå mig ret, det er bare, som fan kan det være helt forvirrende, og jeg synes bare, at de egentlig bare skulle holde på bælterne på selve showet af Ring of Honor, også fordi, hvis de også skal bygge sig op på næste pay-per-view, de har til sommer. Jeg tror, hvis vi lige prøver at vende tilbage til det, så tror jeg netop det, at Ring of Honor har deres eget show nu, netop kommer til at løse de der problemstillinger, for jeg synes netop ikke, vi ser de der, hvor de taber ind på noget af det andet i forhold til den udfordring. Ja, det er også det samme, som jeg ser nu. Jeg er enig med, at det var rodet før, men jeg synes, det er derfor, jeg siger, at de er ved at finde humle nu, fordi jeg synes, splittet er kommet nu. Og for eksempel netop at have mainbæltet på Claudio, det jeg synes, det er rigtig godt. Giv det noget værdi. Giv det et godt rub. Han er rigtig meget over lige nu. Så. Ja, men der er jo mange ting der, hvor netop, at de er ved at gøre noget rigtigt, som vi også snakker om. AEW er på rette vej på alle parametre især. Men en af de ting, som også er utrolig spændende at snakke om, synes jeg, det er jo samarbejdet med de andre promotions derude. Her har vi jo i hvert fald set, at der er en del samarbejde med New Japan Pro Wrestling og Triple R fra Mexico, som også er helt sikkert en spændende promotion, så der er ingen tvivl om, at netop Hijo del Vikingo og Commander, som du også var inde på tidligere, Martin, kommer fra, som er jo sindssygt spændende talenter, så de har jo en helt anden, kan man sige, rækkevidde nu, hvor de får mixet deres roster meget mere op med meget mere alsidighed. De er også villige til at bytte over. Nu både Omega har set, han har en kamp i AAA nu, og han var jo også over i New Japan for ikke så lang tid siden. Altså, jeg mener bare, at den går two way, ikke? AW er også villig til at samarbejde på den anden front. Jeg ved ikke, Jonas, hvordan ser du samarbejdet fungerer med de andre promotions? Altså, jeg har altid været fan af, at de har lavet deres samarbejde med New Japan Wrestling, fordi jeg synes også, det er meget fristende at se de der japanske wrestlere, om de kan noget, ikke? Altså, der er vi jo altid sådan vidst, at de kan, ikke? Altså, især er det jo altid vådeste drøm at have Okada over til AEW, som vi jo også så i sidste år i Forbidden Door. Altså, jeg synes også bare, det giver lidt boost, ikke? Også til de amerikanske fans, fordi der kan jo tydeligt også godt mærke, at de elsker de japanske wrestlere, også fordi de får så meget respekt for publikum, hver eneste navn, der også kommer frem og det. Altså, jeg må ærligt sige, at Suzuki, han er jo altid en oplevelse at se sig selv, altså i forhold til også med de wrestlere der. Altså, jeg glemmer aldrig en kamp med ham og Brian Danielson, hvor de bare smækkede hinanden til, eller ham og Eddie Kingston. Altså, det er jo i sig selv også underholdende at se på, jo. Det er der ingen tvivl om. I forhold til med AA, AAA, jeg synes, det er fristende at se sådan nogle talenter som Bandido og Vikingo og, ja, hvad der ellers? Dagalisto, er det her nede? Dagalisto, jo, men altså igen, jeg synes altid, det er fristende at se nogle af de meksikanske, ikke? Altså, fordi de har gjort det godt. Også Rush, for den sags skyld, også, som er jo rigtig gode meksikanske wrestler. Altså, også bare det der, man, du ved, at verden føler sig velkommen i AEW også. Man laver de her Forbidden Door, og det synes jeg er så fedt at se, at de laver det, og det synes jeg også bare, de skal blive ved med at samarbejde med dem, fordi jeg synes altid, de giver sådan lidt frisk pust for altså amerikansk wrestling for generelt jo. Altså, det er jo også noget af, at WWE godt kunne have sådan lidt ære til. Altså, det seneste, jeg synes altid, der har været, det var dengang med Jussen von der Leiger, han endelig fik sin WWE-debut, ikke? Altså, det var sådan lidt goosebump i følge herr Holm ham selv. Nu nævnte du her tidligere, Jonas, Okada. Og Okada er jo lidt en speciel størrelse lige pt, fordi rygterne går jo på, at Okadas kontrakt med New Japan Pro Wrestling, den er mere eller mindre ophørt eller tæt på at ophøre. Han har i hvert fald tidligere teaset ret kraftigt, at det kunne godt være, at hans veje gik ind, eller hans retning blev en anden end New Japan Pro Wrestling. Så det kunne jo være, at vi til All In, måske som vi også lige har rundet tidligere, kunne se Okada dukke op i en eller anden sammenhæng.
Så det er i hvert fald spændende på, og jeg tror også, hvis jeg skulle sådan sige det, og skulle jeg være promoter for Okada, det ville ikke være dårligt for ham, hvis det skete, uden tvivl, så kunne Okada have rigtig, rigtig godt af at blive prøvet af et andet sted. Fordi jeg synes, han er en utrolig spændende wrestler, og jeg har bare en eller anden fornemmelse af, vi har slet ikke set alt, hvad Okada kan, hvis han for alvor bliver presset på en helt anden måde, end han har gjort tidligere. For eksempel var der jo et klasse eksempel på en god Okada-kamp. Det var, da han var op mod Jay White. Og hvor er Jay White lige nu? Han er jo i AEW. Han bliver også spændende at følge. Ham har vi faktisk slet ikke været inde på. Men han bliver jo også rigtig spændende at følge. Så jeg synes, der er nogle ting der, der godt kunne pege i retning af, Okada kunne godt på sigt ind i AEW. Det vil ligge godt i tråd med det, der er sket. Men lad os nu se. Jeg kan godt lige give lidt på Jay White, fordi jeg synes jo, at det der har været rigtig, rigtig positivt ved det her samarbejde, det er også, at de har andre promotions. Det er jo ikke sådan noget med, om nu stopper kontrakten, og så forsvinder de. Især New Japan Pro har været gode til at give rub til deres wrestler i forhold til samarbejdet. Der er både Jay White, hvor de giver ham en stor storyline, hvor han nærmest bliver forvist både for promotionen og Japan og landet, og jeg ved ikke hvad, for at dukke op. Det er jo genialt. Make it big. Der er potentiale for nogle rigtig gode storylines med hævn. Altså, hvis AEW, de er jo ved at booke en masse japanske wrestler, at han bare bliver sådan en, der bare vil tage japanerne ud, og hver gang der bliver sendt en ex-New Japan wrestler, så er det bare sådan noget, fuck dig, jeg smadrer dig, agtig ting. Han bare bliver vengeful. IGWP tag team bælterne, de røg på Aussie Open, også et kæmpe rub, der gør, at de virkelig har fået noget shine, og jeg tror, at de kommer til at få et rigtig, rigtig godt år i AEW også. Jeg synes virkelig, de er ved at vise rigtig, rigtig god kvalitet. Jonas, har du et par ting, du vil tilføje i den retning omkring netop de her? Nu har vi lige vendt et par stykker af de nye wrestlere. Nej, jeg synes egentlig, vi er meget godt på det i forhold til, at de har, altså som sagt, Jake White, men også Juice Robinson. Jeg er bare ikke lige helt vild med, at de skal være et tag team lige med det samme, altså i forhold til, at de prøver at skal skabe lidt væk fra Bullet Club her, men jeg har det sådan lidt, altså de holder sikkert et par måneder, og så tøner de mod hinanden. Altså vi har jo brugt selvfølgelig at se, at Jake White skal være top guy i AEW. Altså, du har jo ikke hivet en mand, som er så hyped og var tæt på at skrive kontrakt med WWE, bare for at hive ham ind til at være tag team. Altså, det er jo ligesom at se tag team med Keith Lee og Dustin Rhodes. Altså, nu skal jeg lige huske at sige, at det er Bullet Club Gold. Club, my ass. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er sjovt. Jeg tror, det kan give noget talent i AEW, som måske ikke har så meget storyline lige nu, en mulighed for at dykke ind i. Jeg siger ikke, at det skal ikke være sådan, at man importerer hele Bullet Club, men det giver mulighed for at lukke nogle andre ind i den der folk. Giv lidt rub. Yeah. Kør noget feud med en anden faction. Når splittet kommer. Kæmpe, kæmpe feud med Jay White og MJF, der kan være det største svin. Det er, that's the dream. Det gik lige et klip op for mig op i hovedet. Det giver jo sgu da god mening jo, i forbindende år jo. Altså selvfølgelig, Bullet Club, Gold imod Bullet Club, The Original. Det er da sgu da kampen. Ja, det er det. Den er ikke det, der skal ske jo. Den altså, er ikke dårlig. Men hvem fanden overhovedet er tilbage i den der klub der over i Japan? Var det ikke noget med David Finley? Altså Finleys søn, han er leader nu. Jo, det er fuldstændig korrekt. Han er heller ikke en dårlig wrestler. Han er underholdende. Han leverer. Altså, der er i hvert fald ikke nogen tvivl om, der er rigtig mange spændende ting, der går i retning af ting og sager nu her, når vi kigger fremad. Og vi har jo... Det var som jeg sagde i starten, der er potentiale for så mange matchups. Der er potentiale for så mange storylines. Jeg synes virkelig, de har nogle stærke kort på hånden for 2023. Man kan sige i hvert fald, der er måske en del af vores våde drømme, der kan blive opfyldt, så vi ikke bare skal rende rundt og drømme om en masse dream matches i 2023 og gående fremadrettet. Der er i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig meget spændende her. Men nu har vi jo sådan egentlig det sidste punkt, og jeg vil egentlig normalt så vil jeg sige, jamen det var godt, at vi lige vender vejen til Double or Nothing. Men det synes jeg egentlig bare, vi skal parkere
Og så synes jeg egentlig, vi lige skal tage en lille afslutning her på showet, og Martin, det vil jo være helt oplagt, du ligesom lige knytter på ord til, hvordan har det været at være med og snakke med IW? Jamen nu er jeg jo lidt radiovandt i forvejen. Jeg har lavet podcast før og lavet en del radioarbejde, så det er jo ikke fordi, at jeg føler mig afskræmt, at jeg sidder foran mikrofonen, men det, jeg synes, det er sjovt at snakke IW, og jeg synes, at vi ikke engang er kommet rundt om en fraktion af, hvad man egentlig i princippet kunne snakke om. Altså, så jeg ved, at du, hvis tilbuddet stadigvæk står ved magt, så ved jeg jo, at du gerne vil have, at jeg kommer og laver noget predictions til Double or Nothing, og så måske snakke om kortet bagefter. Der er ikke nogen tvivl om, at det her, det er, du sidder i saksen, AEW-saksen nu, og det er ikke en, vi har tænkt os at lukke op lige forløbig. Altså, vi er jo, vi har netop let efter en, der kan sørge for at bank mig lidt på plads for tids anden. Det ved jeg, du kan. Vi er ikke altid enige, vi er tit enige, det er godt. Og så er det egentlig rart at have noget tyngde med, noget viden, teknisk viden, som du besidder. Det er vi jo rigtig stolte af, at du har lyst til at være med. Og så er det jo også en mulighed for, og det er også vigtigt for os at sige, det her det er jo også en mulighed for netop at få en ind fra Nordic Elite Wrestling, også så du kan nogle gange få sat nogle ord på, hvad det er, der sker netop hos jer. Og kan du ikke lige kort her afslutningen lige sætte på ord på, hvad er der sådan rører der sig i Nordic Elite Wrestling PT? Jamen, vi har jo nogle storylines kørende, hvor en af de primære, det er jo den her ting med, at der er jo simpelthen en, der har fået ejerskab over en anden wrestler, og dannet et tag team, som nærmest modvilligt bliver nødt til at kæmpe. Og så har vi der mit eget tag team, POP, som også kæmper som to basis tag teams, og de kommer til at være nogle af dem, der dækker grundlaget for, at vi nu får nogle tag team bælter senere på året. Og det bliver jo rigtig spændende at se, om vi kan have sådan en division herhjemme, der fungerer. Vi har i hvert fald inviteret en masse interessante tag teams fra rundt omkring i verden til at komme og kæmpe med i den her turnering. Og fedt, Martin, og fedt, du lige vil give os også både os her og så vores lytter også et indblik i, hvad der rører sig, fordi det er jo en af de ting, der er vigtigt at understrege. Den her podcast er jo også netop med til at skulle skabe noget mere opmærksomhed omkring dansk wrestling generelt, og få flere til at gå ind og se wrestling live. Og det kan vi lige så godt opfordre herfra, det jo bliver jo ligesom afslutningen, men jeg kan føle, at Jonas han sidder, inden jeg sådan brænder alt krudten af, at han lige har et par ord, han godt lige vil knytte her. Det kan du tro. Hvis man ikke rigtig gider at høre noget wrestling efterhånden, når man bliver lidt træt af det, så kommer man selvfølgelig over at høre min egen podcast, jeg har. Det er jo Holms Temasnak, som jo handler om de emner og temaer, som vi har og er lidt nysgerrige på i vores kultur og samfund i dag. Lige i dag, eller det angår mig, når udsendelsen lige kommer ud her, så er jeg udgivet med den tidligere AB Nordsjælland, FC Midtjylland og Nikolajs yndlingsklub AGF. AGF Hobro-spiller Danny Olsen, som har været forbi Holms Temasnak, ikke for at blive snakket, som nogen tror altid, nogen man bliver, da de hører ind i podcasten her, men bare snakke, hvordan var livet som fodboldspiller ifølge Danny Olsen jo, hvor han desværre ikke nævnte en eneste AGF-spiller som bedste holdkammerater. Hvem er Danny Olsen? En, der var rigtig god for Midtjylland, og egentlig også beskriver tiden, og egentlig nævner mange af de bedste fodboldspillere, han spillede sammen med i især Midtjylland, men også hvordan debuten, nu vi snakkede egentlig om Wembley, hvordan debuten var på det danske herrelandshold i Wembley mod Englands største stjerner. Så hvis I gerne vil høre det, ellers så skal I skrue om lige om lidt i weekenden her, der udkommer jeg MMA på linjen, hvor vi snakker om de seneste danske sejre, der har været i MMA på det seneste, og de senere nyheder, der har været på MMA. Det var MMA på linjen med mig, Jonas Holm og Sebastian Kjellerup. Tusind tak, Jonas. Det var super interessant, og tak fordi du også vil dele noget af det andet, du render rundt og laver. Det er jo, at vi ikke kun laver det selvfølgelig i den her podcast, Wrestleren og Nørderen, der er den vigtigste, det er der ikke nogen tvivl om. Men det vi godt lige vil slutte af med at sige, det er, gå nu ind og se Dansk Wrestling Live. Vi har fire
spændende forbund. Vi har Nordic Elite Wrestling, vi har Body Slam, vi har DPW, og så har vi CCW, og de alle sammen har shows her i den kommende tid, så gå nu ind og støt dem og se wrestling live. I vil ikke fortryde det. Risikoen er bare, at I bliver totalt hooked på det. Så kan I have en fantastisk weekend, alle jer dejlige lytter, og så vil vi godt sige tusind tak, Martin, fordi du er med. Vi glæder os til at have dig med en anden gang, og tusind tak til alle jer, der lytter med derude. Jamen, tak fordi I vil have mig med her. Og NEW-showet, eller Nordic Elite Wrestling-showet, det er den 20. maj på Basement. Og hold øje med vores hjemmeside. Vi har en masse spændende shows, der bliver afsløret i nærmeste fremtid. Tusind tak, Martin. Det var alt herfra.